need to go home. Oh yes. Yes. Yeah. Maybe. So call me maybe. Oh god. Oh good. Oh good. Hvor kan det støv? Nej, det er bedøvelse. Ja. Ej, jeg ved ikke. Jeg var ikke engang med. Jeg var ikke engang med. Jeg lukkede mig ud. Hold kæft! Kæften! Kæften, dumme svensk! Kæften, dumme svensk! Hvor er hans nøgle? Hvem har hans nøgle? Hvem bor han sammen med? Kæften! Frederik. Frederik. Hvor er Frederik? Frederik. Kæften!